Så er jeg lige kommet ud inden fra Klinik Helux her i Bredgade. Jeg vil virkelig sige, at det der med, at skønhed er unik, det kan jeg kun give dem ret i. Jeg vil simpelthen sige, at den behandling, jeg har fået i dag, den er super, super eksklusiv. Og jeg føler virkelig allerede, at min hud den skinner. Nu er klokken heldigvis kun 11 om formiddagen, så man har lige lidt tid til at falde til. Så i aften, når jeg skal til middag, så er jeg sikker på, at jeg har en fantastisk glød. Jeg har fået nogle skønne produkter med her fra Neovita, så i løbet af de næste par dage skal jeg nok fortælle meget mere om mine morgenrutiner og mine nye aftenrutiner og mine renserutiner og vise, hvor lækre produkterne faktisk er. Jeg er selv blevet meget overrasket, og det sker sgu ikke så tit i den her branche, der bugner af fantastiske ting og sager. Men det her, det tror jeg kan nogle trick. Jeg glæder mig til at opdatere jer.